Fortnite, let's go. I dag skal jeg nemlig spille Fortnite med min far. Og så skal vi se, hvor mange kills vi får. Team Rumble. Boom! Ready up! Så, nu skal vi se, hvor mange kills jeg har. Og jeg har nemlig den der nidaskin. Så starter vi. Så, nu er vi inde i Fortnite-banen, eller? Jeg er nemlig professionel til Fortnite. Så det er derfor, jeg spiller så meget. Så. Jeg lander dernede. Over til... det der, jeg ved ikke lige, hvad det hedder, men... et dozen. Så, nu skal jeg finde de bedste våben, vi kan få i Fortnite. Som her har jeg allerede fundet en kiste. Medicin og sådan en mini-pistol. Great. Bum. Så en boo, let's go, mana. Så går vi ned og den her. Altså ja, det og der. Oh my god. Jeg har en af de bedste pistoler, man kan få i Fortnite! Holy jeans! Jeg er så heldig! Først så havde jeg den der, og nu har jeg den her. Oh yeah, man! I like it already! Men det eneste våben, jeg har brug for, den shotgun. Så hvis du finder en shotgun, far, så sig det til mig. Du forskrækker mig, far. Så ødelægger jeg det. Hey, hvor går du? Far? Du har to shotguns. Må jeg ikke få en af dine? Jo, hvor er den? Jeg er... der. Jeg lægger den her, der. Uff, det var han blå. Ja. Jeg lægger her. Okay, godt. Så skal jeg ned, og så tage den. Hvad for et våben vil jeg ikke have? Jeg vil ikke have den her. Okay, nu skal jeg gøre det. Godt. Så. Der, sådan. Nu har jeg det meget bedre. Nu skal vi bare i midten. Hvad er det her? Hvad pokker er det? Hvor er det, far? Far, hvorfor skulle... ej, far, hvorfor skulle du ødelægge det? Jeg ved ikke, hvad det var. Det kunne være en mission. Okay. En mission, som jeg kunne lave. Nå, men nu kan jeg... jeg er bare smart. Så nu kan jeg ikke... lave en mission. Great.
Na, nimm mal. Ja, wohl komm. Lamborghini? Nein, der da liegt. Der hat nicht gelernt, der war nicht. Und jetzt sind Junge. Stombe! Kann man fahren? Wir sind kein Boot oder ein Bil. Ja, von einem Boot. Wer packt das her? Ich glaube, es wäre vier, sein mein Geist. Wir sind zusammen zu. Ich muss dir rein bleiben. What? Na, von welcher? Du musst hier durch. Nein, du dumm. Komm her, den Benein. Au, wo denn rammt er mal? Oh, shit. Shit, shit, shit. Weg. Weg. Weg, weg, weg. Du. Ja, wir drei. Und dann kannst du stellen, wer in die Stone World. Ich bin ja geduldig, ne? Ja, man. Ja, okay, nur du. Oh ja, kun Skullwurm. Das wäre ein dårlig Runde. Skullwurm. Also, ja, prøv at se min liste. Hvor god den er. Kom her, din banan. En banan skrald. Oh yeah! Mit første kill. Jeps, jeg har allerede mit første. Og jeg brugte kun min shotgun. Og hende som jeg kæmpede mod, hun skød ingenting på mig. Ingenting skød hun. Der er der en boss. Jeg har brug for en bil. Jeg vil ikke gå 10.000. 4 millioner kilometer. Banan! Ja! Yeah! Oh my god, jeg vil dø. Jeg vil dø. Jeg har så lidt liv. Så lidt. Så freaking lidt. Så jeg skal bedre lige tage noget. Er det så? Ej, jeg er død. Med et skud mere, så er jeg død. Mm-hmm. Så jeg har død. Kun skødvåben. Ja, det har du så måske lige sagt en gang. Åh, man, jeg hader det. Hey, det er min! Din banan! Kom her, kom her. Hvad? Hvor er hun? Hvor er hun? Hvor? Her! En chicken! En angus skin. Jeg er den eneste, der har guld skin. Au, au, ja! Det var tommer væk. Der er en, der kom til at forstyrre. Ej, eller det.
Så tager jeg lige de her pile. Nej, jeg har alt for mange. Øv. Jeg har brug for nogen til at dræbe, eller så keder jeg mig. Og det vil jeg ikke. Jeg vil have de der skud. Så meget. Bare så I ved det, så spiller vi Team Rumble. Ikke den normale Fortnite. Team Rumble. Hvor søren er der under? Lige der! Kom så far! Dræb! Jeg er sammen med dig. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Så jeg ser nogle video! Au! Hvem skal den? Var det dig? Nej. Jeg brænder det! Jeg vil have, at det brænder. Så nu... Nu brænder det! Åh oh, ja! Jeg har dræbt en! Med det der ild nu! Oh, that was a great one. Hvor? Hvad var det for en dans? Jeg fik en ny dans, men jeg kan ikke finde den. Wakanda forever! Der er en fodboldbus. Hej fodboldbus. Vil du skyde? Nej. Nu brænder det her. Hvad? Jeg kan ikke dræbe ham! Altså det. Verdens klogeste dreng, der lige dør. Jeg er så klog, man. Oh my god, jeg er klog. Jeg er så dum. Okay, det vil blive svært til at være inde i chefen. Au! Take that, freak! Hvor er der? Juhu! Det var dårlige ting. Du må gerne få den. Ja. Okay. Vi gamer lige. I står jeg ser nogle video, vale? Hvor er der flere onde? Hvor er der? Nej, der... Vi spiller Team Rumble, så hver gang der er en, der dør, så kommer det tilbage. Så det er 11 mod 10. Så det er 21 i alt. Hvor kommer der? Mami! Har vi tjekket din fejl? Undskyld, jeg taler til min mor. Hun er spansker. Jeg skal køre den ned! Bunk! Han er ikke det. Det kommer til... Hvad? Han har hacks! Han har hacks, mander! Han har så mange hacks! Jeg hader, når der er nogen, der smider, og der har hacks. Bitch! Boom! My... 6 kill. Du har kun 6 kills, det har jeg også. Det er meget godt, jeg har også fået nogle lorte ved. Nå, okay. Njaaah, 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 njaaah. Boom! Boom! What? Nu er skjold! Hun havde skjold. Skjold.
Dit hus kommer til at brænde. Så undskyld mig, men dit hus kommer til at brænde. Boom, bitch! Hvor er Marlos henne? Kom her, din bandit! Nej! Hvis jeg ikke havde brugt de andre våben, så ville jeg have dræbt hende. Dræbt hende, undskyld. Der går det mio. Jeg elsker den her bil. Og den har ikke noget benzin. men den der bil er så cool, og den har ikke noget benzin. Så nu skal det hele brænde. Boom! That is what you get. What? Kom så far, jeg ved at du kan dræbe flere. That is what you get. Du fik det sidste kill! Victory real! 2 gange. Let's go. Nej, jeg tror at det her er nok for i dag video. Jeg håber at I har lidt. Yeah.